rengøring af vaskeskuffen i din vaskemaskine, hvordan gør man det? Mit navn er Louise Grønhøj, jeg er rengøringsekspert, og jeg indehaver basicclean.dk. I dag vil jeg lære dig, hvordan du nemt kan rengøre skuffen her i din vaskemaskine. Jeg vil fortælle dig, hvorfor det kan være vanskeligt, men især giver dig det fif, du skal bruge for, at det skal være nemt.